Yes, jeg hedder Sebastian. Jeg er David. Og nu skal vi bevise togangsformen. Ja, vi starter med at skrive overskriften op. Det er A, hvad det fremover. Y2 minus Y1 med X2 minus X1. Efter det, så trækker vi de to ligninger og forskriften fra hinanden, så det bliver Y1 lige med A gange parentes X1 plus B, og under det dernede, så skriver vi parentes Y2 gange A parentes med, den her det er ikke en parentes, bare sådan X2 plus B. Ja. Efter det, så hernede, så fjerner vi parentesen, så vi ophæver den. Så det bliver til Y2 minus Y1 lige med A gange X2 plus B minus X1 minus B. Ja. Og så er det min søde kammerat til over her. Det vil jeg. Så kan vi kan slette B nu. Vi er både plus og minus med det nu. Så jeg vil skrive her Y2 minus 1 lige med A gange, jeg gør det, X2 minus X1. Og herfra så vil jeg gerne dividere viden, vi har på begge sider. Så jeg siger A, så lige det der i parentes, A gange X2 minus X1 i parentes, divideret med X1 og X2 minus X1 er lige med Y2 minus Y1 divideret med X2 minus X1. Og herfra, der hæver vi parentesen, fordi vi dividerer, og så får vi faktisk vores endelige svar, som er A lige med Y2 minus Y1 divideret med X2 minus X1. Og der har vi så bevist togangsformen her. David og Sebastian out.